Hej med dig. Dejligt at møde dig. Jeg hedder Paxi. Jeg har rejst meget længe for at nå hen til dig. Min planet hedder Alio og ligger meget, meget langt væk. Den kredser om en stjerne, der minder om din sol, men bare i et andet solsystem. Den tager vi senere. Selvom vi bor meget langt fra hinanden, er vi naboer i den samme galaksi, Mælkevejen. Da jeg var mindre, elskede jeg at kigge på nattehimlens stjerner og planeter. Jeg plejede at spørge mig selv, hvad de mon var lavet af. Da jeg fyldte 6, fik jeg et teleskop og kunne komme tættere på. Jeg glædede mig allerede til at blive endnu større og besøge dem selv. Så snart jeg blev færdig med mine studier og fik mit flycertifikat, fløj jeg ud for at udforske rummet i mit spritnye rumskib. Jeg så alt muligt. Planeter, stjernetåger, stjerner, kometer, måner. Virkelig stort. Jeg lærte så meget. Jeg anede for eksempel ikke, hvor varme stjerner er. En gang ville jeg kigge lidt nærmere på en af dem. Men pludselig gik der ild i mine antenner. Det tog et par uger, før de var sig selv igen. Men de har det fint nu. Men det er sjovere at have selskab, ikke? Derfor begyndte jeg at lede efter en dejlig planet, hvor jeg kunne gøre holdt og møde nye venner at tage på eventyr med. Jeg fløj afsted på må og få i mit rumskib, da jeg fik øje på en smuk planet. Den var lille og blå og lignede en diamant på himlen. Jeg blev klar over, at det måtte være Jorden, din planet. Jeg havde allerede hørt om den skønhed fra andre rejsende i rummet. Der må jeg hen, tænkte jeg. Jeg parkerede mit rumskib over Jorden og betragtede planeten på afstand. Vidste du, at visse ting på vores 2 planeter er ret ens? Vi har også bjerge, vulkaner, sletter og floder på Alio. Derfor føler jeg mig så godt tilpas på Jorden. Der er selvfølgelig også forskelle. I har 1 stor måne på himlen. Vi har 3 små. Jeg er grøn, men nogle af mine venner på Alio er blå, mens andre igen er lilla. Men vi smiler alle sammen med munden, når vi er glade, og ryster, når vi fryser. Ligesom jer. Indbyggerne på Alio har også huse og kæledyr, men du vil nok synes, de ser lidt sjove ud. Vi er forskellige, men har også mange gode ting til fælles. Er det ikke super? Nu vil jeg ned på Jorden og møde dig. Hvor er det bare spændende. Jeg er nødt til at have min rumhjelm på nede hos dig, for luften på Jorden er anderledes end den på Alio. Jeg glæder mig virkelig til at lære dig bedre at kende, og bare vent til at fortælle dig om alle mine oplevelser på min utrolige rejse gennem universet. Du vil ikke tro dine egne ører.